Så har vi efterhånden haft vores automower i 3,5 måneder, og det har været dejligt at slippe for at slå græs, og alligevel så er jeg ikke helt overbevist. Fordi det er muligt, hvis man har en total prydhave, at automoweren kan passe sig selv. Men her hos os har vi altså haft en del problemer med stop af den ene og den anden grund. Det kan være en kant, man kører på, eller en skråning, hvor man glider lidt, eller et æble, sågar et lille nedfaldsæble, som kan stoppe Bob, vores automower. Samtidig er der også en del andre ting, som normalt bliver gjort, når man slår græs, altså at man får blade og kviste og så videre samlet med op sammen med det afklippede græs. Og det gør man selvfølgelig heller ikke med automoweren. Det bliver liggende, så der skal bruges en del tid på andre ting end lige at slå græs. Pointen er, at man slipper ikke for at passe græsplænen, fordi man har en automower. Der skal gøres ting alligevel.